Hotdog med pomfritter. Churros, det er lufthavnen i morgen formiddag. Hvordan fotograferer man nordlyset? Hvis jeg skal være helt ærlig, så har jeg ingen idé. Endnu en gang har vinteren taget landskabet tilbage. En frossen ødemark, så langt dine øjne kan se, kun beskåret af de nøgne bjergsider. Med vores camp lige syd for Polarcirklen burde lyset jo være noget, som vi skulle se. Men heroppe er der ikke noget, der bliver lovet. For mange år siden var vi heldige nok at se lyset løbe hen over himlen. Et øjeblik fyldt med glæde og forundring. Hvad var det lige, vi så den aften? Var det vores forfædre, der rakte hænderne ned? Eller var det noget helt andet? Morgenen startede langsomt ud. Far tog endnu en nat i tagteltet, men kom alligevel op til at lave en solid brunch til os alle sammen. Med ilden, der krakelerede, vandet, der kogte, og en kaffe, der var frisk lavet, sad vi alle omkring bordet. Planen var egentlig, at vi skulle forlade stedet kl. 10, men før vi vidste, så var kl. 11. Måske var det fascinationen over det æren, som der hoppede rundt ud i træerne, eller en af de mange tilfældige samtaler, vi havde. Hvad der er vigtigt er, at vi jo kom afsted. Det bliver ikke bedre, det her, venner. Hvad? Der er skyer på op på. Da vi ankom til den her del af verden tilbage i 2017, satte vi et klistermærke op på skiltet. For mange folk er det her blevet sådan en tradition, et landmærke. Så for at følge op på traditionerne, så skulle vores nye klistermærke jo selvfølgelig også op. Før vi kørte videre herfra, kom der 3 tyske fyre på deres motorcykel med sidebil. De havde været hele vejen op ved Nordkap. En kold fornøjelse, men imponerende alligevel. Det næste skilt sagde Jokkmokk, og der gik ikke særlig lang tid før vi var i byens konditori. Et speciel atmosfære, men en kop varm kakao eller en kop varm kaffe, det var nok til at få os til at gå rundt i byen igen. Når du tager så langt op nord, så bliver du nødt til at prioritere dine planer. Fordi lyset, det er væk før du ved af det. Når man har kørt rundt her ved et par dage, som far Mathias gjorde, så finder man ud af, hvor de flotte steder er. Så det kunne jeg naturligvis ikke vente på. Og jo, har jeg sgu smukt. Gennem dagene der kørte vi rigtig langt. Vi så en lille ø ude på vores kort og tænkte, at det ville være et fantastisk sted at få en kop kaffe. Og måske så ville der da også være nogle dyr på vej derud. For at vende tilbage til det, jeg sagde med lyset. Så når solen går ned, så bliver det mørkt rigtig hurtigt. Så efter vi mistede den flotte solnedgang ved broen, så tog vi turen tilbage til vores basecamp igen. For måske vil vi jo få en klar himmel i nat.
Uden yderligere planer heroppe, så havde vi talt om at tage ud og stå på ski. For med al sneen rundt omkring, så ville det være ret oplagt. Men igen, vi havde været rigtig gode til at planlægge hjemmefra, så selvfølgelig så var alle ski booket indtil en time før de lukkede. For at gøre op på solnedgangen, vi gik glip af i går, så vil vi tage turen tilbage op til broen igen. Og for at få et andet landskab at kigge på, så tog vi den lidt længere tur op hen over fjellene. Og her, der var der snedækket trætoppe. En blå himmel, så langt øjet kunne se, og man kan lige pludselig godt forstå, at folk kan blive væk heroppe. Så kæmpestort et landskab. Vi så overfrosset søer, der var langt større end de fleste fodboldbaner. Og man forstår godt, at alt heroppe i tundraen bare er større. Langsomt går farverne i himlen fra blå til rød og fra rød til lilla. Du kan se, hvordan lyset kysser siden af fjeldet. Du kan høre, hvordan det her iskolde vand krakelerer under broen. Og før himlen blev sort, så skulle vi selvfølgelig nå at lave et familieportræt. Og hvis du så sætter dig her ved siden af, det er lidt noget foran. Kan I alle sammen se ind i midten af glasset? Ja. Okay, hvis du lige bliver siddende der, så dobbelttjekker jeg lige herfra. Vi kommer til at sidde så fucking akavet foran med det. Nej. Okay, er I klar? Ja. 3, 2, 1, nu. Hvor kommer billederne så hen efter det her? Den er, for du skal ikke bare, ligesom et digitalt her, tiger det samme. Vel? Der skal man tænke sig om, når man tager billeder. Det skal du sgu ikke, hvis du skal. Det er på samme måde, det er ret været 100. 1 sekund blev til 30 sekunder, og lyden af bilen blev højere og højere. Kort efter at solen er væk, så vil temperaturen falde til næsten minus 14 grader. Og det kan du godt føle i dine tæer. Jeg har sat kameraerne op i håbet om, at der måske ville komme noget lys hen over himlen. 10 minutter blev til 60, og det meste lys vi så, det var forlygterne fra biler. Ude i horisonten, at det er noget vi begynder at kunne se, der kommer frem. Der gik et par timer foran det åbne ild. Jeg ved ikke, hvad det er, men noget har altid fascineret mig med det. Måske er det den leg, det har. Den måde gløderne løber op i himlen. På et eller andet niveau, så føler jeg, at det hele er forbundet. De samme bevægelser, de samme følelser og idéer, der ligesom går igen. Har vi noget at sige om, hvad vi kommer til at blive en del af? Eller skal vi bare følge med det? Jeg ved godt, at nordlyset ikke er vores forfædre, der kigger ned på os. Men at det er en endeløs storm af ren destruktion, som der skaber noget så smukt og stille i et univers fyldt af ren kaos. Stille og roligt blev himlen alligevel mere klar, og vi tænkte, nu skal vi hoppe ind i bilen. Kørte vi langt? Nej. Vi ramte øjeblikket helt korrekt.
Det skal du løfte. Hvorfor skal vi fandme... Det tror jeg. Jeg kan bare gøre sådan der. Et kort øjeblik var jeg virkelig nervøs for, om der overhovedet ville være nogle billeder på rullerne. Hvad nu hvis de kom tilbage helt blanke? Har jeg overeksponeret filmen? Har jeg overestimeret mine egne evner med fotografi? Skulle jeg have taget billederne digitalt? Et mytologisk syn, endeløse nætter, minder, drømme. Et håb om måske at efter noget lidt større end mig selv. En gang imellem, så kan jeg godt blive overrumplet. Måske er det det, man skal gøre. Altså bare tage et skridt tilbage og lade det hele udspille sig.